Hos Fyrstilling Clinic forsøger vi at fremme din naturlige skønhed og give dig følelsen af at være powerful i dit liv. Mit navn er Mie, jeg er kosmetisk sygeplejerske og indehaver af Fyrstilling Clinic. Vi tilbyder en bred vifte af forskellige behandlinger, såsom botox, filler, skin boosters, laserbehandlinger, CO2-laserbehandlinger og meget andet. Klinikkens tilknyttede hudlæge tilbyder specifikke behandlinger rettet mod akne. Hvis du er nysgerrig på at høre mere omkring, hvad vi har at tilbyde i klinikken, er I mere end velkommen til at booke en forundersøgelse, hvor vi vil være behjælpelige med at besvare dine spørgsmål.